Hej YouTube. I dag så vil vi vise nogle ting vi har lavet. Og så altså hvis I vil vide hvad der er i de her kister, der er sådan set ikke rigtig noget. Så Malte han kommer her lige om lidt. Og så skal vi vise de ting vi har lavet. Vi synes det er flot, men vi synes i hvert fald det er flot de ting vi har lavet. Så har vi lavet så har vi lavet et hus her, som man kan stå inde i, sådan et krigshus. Så har vi lavet sådan en terrasse, altså ikke en terrasse, men sådan en krigs. Og så kan vi skyde her, så kan vi smutte om bag her, når vi skal lade. Så kan vi komme og skyde igen. Og så har vi også lavet den her herovre. Så har vi lavet den her. Og så har vi lavet en rigtig flot mur herovre. Lavet en rigtig flot mur herovre. Og det er sådan en rigtig flot mur, prøv at se. Ja. Vi lavede en fælde her. Og så har vi lavet et hus. Lavet et hus her. Et hus rundt om her. Og så har vi lavet sådan en, man går herop. Man går herop. Så kan man beskytte sig, og så kan man skyde heroppe. Så har vi også lavet dem her, dem har Malte lavet. Sig lige hej Malte. Hej. Og jeg hedder Oliver H.C. Jeg håber nogen fra min klasse nok kan se, at jeg har lavet den her video sammen med Malte. Nu vil vi Kommer du, Malte? Ja, det er. Kom. Nu vil vi vise noget fyrværkeri op i det her tårn heroppe. Ja. Så vil vi vise noget fyrværkeri. Og så Nej, vi har ikke lavet mere. Og så, jo, vi har lavet den her kongekroner, og så har vi lavet den her. Og mig og Malte, vi er kun børn, som har lavet det her. Og ellers så vil jeg sige tak. Hej hej.